Et lys bliver tændt, og en god flaske vin bliver trukket op. Et glas bliver hurtigt til flere. Men hvad de færreste ved er, at selv få genstande om dagen øger din risiko for at få kræft. Sæt proppen i, og lad dit lys brænde længere. Kvinder bør ikke drikke mere end 7 genstande om ugen, og mænd 14. Tænd dit lys på sætproppen i.dk.